Fodbold er sjovere sammen. Gospel lyder bedre sammen. Tennis, det er svært, hvis man ikke er sammen. Måltider er hyggeligere sammen. Fødselsdage er mere festlige sammen. Problemer er nemmere at løse sammen. Oplevelser er større, når man er sammen. De fleste ting her i livet bliver bedre, når man er sammen. Og tænk sig, mere end 70 pengeinstitutter, de kan også være gode sammen. For sammen har vi nemlig lavet en app, der gør, at du nemt og hurtigt kan betale, når du handler, for helt op til 25.000 kroner om dagen. Swiper din mobil. Gode sammen.